Du må gerne blive siddende, Kurt. Undskyld. Fra maritim afdeling, og det vil jo sige Limfjordsbroen, Hals og Egholm, der vil vi naturligvis også gerne sige et par ord til dig. Og nu har vi jo lært alle de her fine værdiord, så alle skulle selvfølgelig være med til at lave en tale til dig. Og vi endte op med en tale på 1,5 times tid. Så vi var nødt til lynhurtigt at køre vores søpraksis, det vil sige demokratiet, ud af funktion i 5 minutter. Og allerede efter 3 minutter, der havde de her par linjer fået tilslutning uden protester. Og nu får jeg jo nok et hus med alle medudvalgene. Men det vi gerne vil sige, det er, vi vil gerne sige tak, fordi vi har fået lov til at tjene under en chef, der har formået at skabe respekt, ikke bare om sit arbejde, samarbejde, men også om sin person. Og vi vil gerne fra maritim afdeling ønske dig god vind i din videre færd. Og så skal vi jo tage afsked med dig, selvom jeg ikke forstår, at du som kaptajn tør gå fra bord først. Og det vil vi gerne gøre med det gamle gangvejssignal for admiralen går fra bord. Det er bare søfolken, der står på stå.